Nu er æblen på jorden. Nej. Vil vi have det? Vil vi have det? Nej. Prøv at kigge. Pas på vingerne. Må jeg også kigge? Nej, jo, vi vil gerne have det. Skal jeg gøre det, Emma? Ja. Du skal da heller ikke være bange. Det er Pai, você tem que ver aqueles dois nenenzinhos. Olha aquela branquinha com aquela cinza. Ainda filmando, né? Na cabeça. Tror du, han tager hul? Nej. Nej, lad nu være, jeg skal der hænge ud. Du skal bare holde det, og så skal du ved. Hun vil gerne have det. Nej, du skal ikke fjerne hånden. Du gør det, jeg er bange. Hvad er det der? Det der? Ja. Jeg tror, det er sådan nogle